Vi er i september måned, og nu tænker du, okay, så kom de i gang med at bygge. Nej, ikke endnu. Det vi er i gang med, det er at fjerne hyben. Der er rigtig mange hyben på grunden. Hybenmarmelade smager godt, men hyben er en invasiv art, som bare breder sig helt vildt. Man har prøvet 17 forskellige metoder at fjerne hyben på. Det er let nok at fjerne dem, men det er svært at forhindre, at de kommer tilbage. Vi prøver med at grave noget ned i skællet for at lave sådan en barriere, som forhindrer rodskud. Måske. Det er noget, man kommer rundt om muren på huse for at forhindre fugt i at trække ind. Vi har tænkt at bruge det til at forhindre, at de her hyben kommer herind. Det er spændende, om det virker. Jeg har snakket med en anlægsgang, og han siger, at frøspiring kan jo forekomme, fordi at de har smidt frø. Klokken er 5 om eftermiddagen. Vi har været i gang siden klokken 6:15. Det her det har været vores første fulde arbejdsdag, og det har været skønt. Hvad har vi nået? Jørgen har gravet hyben hele dagen, og så har vi gravet hele vejen rundt i kanten. Plastik ned 1 meter dybt. Man kan lige se, det stikker op her faktisk. Så det ligner simpelthen lort lige i øjeblikket, men det skal nok blive pænt. Hvor gør du det pænt, Jørgen?